Carpe diem. Hvad for noget? Carpe diem. Det er latin og betyder grib dagen. Man kunne også sige, at grib dagen er et andet ord for carpe diem. Ja, det kunne man. Når vi håber, I kunne lide vores show, det var vel ikke antiklimaktisk. Vi citerer fra et fremmed sprog, men det er ikke ment didaktisk. For man får, hvad man vil have, og have det sjovt og slappe af. For det er aldrig bare en helt almindelig dag. Og du behøver ikke en rulle til bane. Hvis bare du finder på noget, så får du en dejlig sommer. Så dans ud og tænke på det, der kommer. For mange folk lader chancerne gå forbi dem. Og hver dag er en helt ny dag, som man skal carpe diem. Okay, venner, det var fantastisk, men jeg vil godt rette én ting. Mine damer og herrer, den verdensberømte koreograf Kenny Ortega. Tak, Phineas. Okay, alle sammen. I det sidste omkvæd skal vi virkelig ramme den strakte arm sådan her, okay? Strakt arm på begge sider. Okay, så helt op at ringe. 5, 6, 7, 8. Og du behøver ikke rundt til bane. Hvis bare du finder på noget, så får du skønne dage. Og gør det uden at se tilbage. For mange folk lader chancerne gå forbi det.